Velkommen til den her video. I dag der skal vi spille Minecraft 2. Og der er altså kommet en ny update. Og det er altså en ny verden. Og der er altså kommet lidt mere end en ny verden. Jeg tror faktisk vi kan claim det her. Ja, vi kan claim den her. Lad os lige se om vi kan få noget godt. Og vi fik et pettet. Hvad for et fedt får vi? Vi får den her. Okay, det er også en god samling at samle til. Den her verden, den er limited. Den er her altså ikke for evigt. Men de her pets her, man kan få, de er virkelig ikke særlig gode. Altså selv den der, altså. Den er helt hernede ved det her. Det er den 910. Og ja, så er der sikkert nogen, der skriver nede i kommentaren. Ja, det der pet, det kunne jeg bruge. Og altså. Så det tror jeg bare. Men det nye update, det er så man kan fisk efter sine coins, kan man fisk. Og hvis I fordi der er simpelthen noget jeg ikke forstår. Man kan komme i højere level, selvom man har gennemført det hele. Altså hvad fanden, og i restart pass, det kan man ikke engang. Så for den satten skal vi kunne gøre det. Nu må jeg gerne lige skrive nede i kommentaren, for jeg fatter det virkelig ikke. Altså hvad er det du mener? Min 50 million blocks af easy peasy. Den var sjælden. For sjælden var den 7%. Og så får man lidt ekstra money. Så sjældne de er, at man fanger. De er de mest almindelige, som jeg lige fanger. Dem får man 80. Okay, den var meget sjælden. Det var 2%. 2%! Hvad der er event, hvor man kan købe ting. Det vidste jeg ikke engang, hvad der var. Hvor god er den her? Er det et pet? Hvad er det her? Okay. Min 45 million blocks på den første dag. Så skal vi da begynde at mine. Hvor kan jeg mine? Det var herover, man kan mine derover ved det her. Og okay, folk de har bare minet, som jeg, der ikke er nogen vej at mine. Den er rigtig. Sådan der. Og hvis I nyder den her video, så husk at subscribe. Husk at like. Husk, at der kommer meget mere Minecraft ud i fremtiden. Og husk, at jeg kun 12% af jer, der har sendt videoer, der faktisk har subscribet. Så hvis du er en af de 42, nej. 88% som ikke som subscriber, som er mere gange subscribe. Så. Vi har lige mindet 1 million blocks. Prøv at tænke for lidt. Vi har mindet, altså vi har kun mindet 200 mil blocks. Det er mega lidt. Forhold til vi allerede lige har mindet næsten 2 mil. Forhold til, altså for lidt bliver minet. Eller i hvert fald jeg skal ikke beskylde jer for meget for. Ej, det er minet så hurtigt, at den slet ikke kunne generere det. Så når man sætter, så får man de her. Der får man dem der, i stedet for dem her. Det er det, der er meget nederen. Det er det, der er lidt nederen. Med det hele. Men, der er. Og jeg har ikke rebuffet i så lang tid. Og jeg har 600 bil, og jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge dem på. Jeg tænker, vi. For så mister vi også den her gode pickaxe her, og den har bare været trofast. Men 150 mil af de pets gode her. Jeg har autoleader noget.
De her, dem får jeg, og de her, det er autoleader. Så jeg tænker bare, at vi står i noget tid. Og ser, om de overhovedet er værd at åbne de her. Vent, de er jo dårligere end dem der, så de er dårlige, de er uanset hvad. De er meget dårlige. Og heroppe, der er der simpelthen også sådan noget, hvor man skal gøre de røde, dem her. Så gør man sådan her. Og så mange man gør det rød med på. Ja, så mange penge får man. Og der er sådan, jeg ved ikke hvor lang tid man lige har. Det ved jeg ikke. Men det er okay tid, synes jeg. Jeg synes ikke, den skal sættes op. Det er en god tid, man har. Så gør man bare det her rødt her. Åh, oh, jeg fik en 900, for eksempel. Det var så mange. Jeg lavede, og man kan kun gøre det én gang. Kan vi gøre det igen? Nej. Nu står der noget andet, nemlig. Kan man gøre det nu? Ja, det kan man. Okay. Jeg prøver lige at slå min egen rekord. Jeg skal bare lave 100, næsten 200 om. Hvad? De skal jo laves om, de her. De bliver næsten ikke engang lavet om. Typisk. Jeg får mega mange lige nu. Nice. Jeg tror, jeg har gjort lidt mere, end jeg gjorde før. Og jeg gjorde der meget mere end før. Jeg gjorde der meget mere end lige før. Det er også en god måde at gøre det på. Og så kan man selvfølgelig også fiske. Ja. Der er faktisk mange, der bare fisker lige her. Ja, det her er et godt sted at fiske. Og få sjældne fisk. Første. Okay. Shit, man. Man får meget der sted. Det er nok tilfældigt. Og så kan man bare open pits. Men altså, de er ikke engang gode, de her pits, så. Altså, det meste, jeg kommer til at blive glad for, det er pit connection, hvis jeg får dem. Det er pit index. Og det er dem her, og så skal man. Jeg mangler tre, så det er dem der, helt ned til dem der. Og inde i de her shiny her, der er, det meget svære. Der er det dem her, jeg mangler. Jeg har fået de to første. Nå, men husk at subscribe, husk at like, husk at komme over med at mange som lærer 2 ude i fremtiden, og vi ses bare i næste video. Hej.